Det er en sag sponsoreret af Dansk Spil. Jonas Knudsen mod Larsson. Fælder ligger bagerst. Fælder! Mohamed Fælder er en super dygtig spiller, og en spiller, som passer godt til den måde, vi spiller på. Jeg har jo kendt Fælder i mange år fra sin tid i Vålerenga. Og er en venstrebenet offensiv spiller, som kan komme lidt ind fra højre, kan ligge bag angriber, er god til at finde bolde til dybdeløbere. Han elsker at kombinere, han er relationelt rigtig stærk, har en rigtig fin venstre fod, sparker gode standarder med sit venstre ben. Er kommet til et tidspunkt i sin karriere, hvor han skal tage det næste skridt, og det er vigtigt, at han får forløst det næste potentiale, han har, fordi jeg mener ikke, han har nået det, hans talent berettiger til. Så forhåbentlig kan vi hjælpe hinanden med at få forløst det. Han kan hjælpe holdet med at få sejre, og vi kan hjælpe Fælder med at blive en bedre spiller. Og det mener jeg, der er rigtig gode muligheder for. Jeg synes, han passer rigtig godt til vores måde at gøre det på. Og han virker som et menneske, som er topmotiveret, og som også brændte for at komme hertil. Og det er ikke det er meget væsentligt for os, at der er en spiller, som virkelig gerne vil til Nordsjælland og spille. Og så vi er super glade for, at det kunne lade sig gøre, og vi glæder os til at få ham ind på holdet og bidrage til forhåbentlig at få nogle sejre i hus.